Hej og velkommen til Sort TV. Mit navn er Kalle. Vi har et langt program foran os med første stykke musik fra Ytter Bodensson, en film og vores egen kære lille troldmand. Først så har vi en gæst over sofaen, som vi gerne vil hilse på. Hej og velkommen til Sort TV. Hvad hedder du så? Jeg hedder Dorte. Dorte. 1, 2, 3. Det er David in the house. David? Ja. Okay. David. Lykkes. Lille mail. Smiley. Nej. Du har så fået nogle ting, som du gerne vil vise for os. Og hvad er det helt præcis, den kan? Ja, den kan ikke helt præcis noget. Den kan alt. Alt. Næsten alt, vil jeg gerne lige tilføje. Næsten. Der er lidt dybere. Lidt lysere, og så herinde. Helt løs. Og så hvis man er rigtig smart, så har man taget nogle plaster på. Så kameramanden lige kan komme herover. Kan I høre det? Okay. Der er mørk nu! God bare børn med noget. Selvfølgelig. Man kan bruge den til hvad du vil. Men jeg tænker, hvad hedder din opfindelse der? Synes du gerne, at der er varmt her? Nej. Har ikke aircondition eller noget, fordi jeg synes, jeg søder en smule her. Det... Så er den lidt værd. Hvad med dig? Du søder ikke? Nej, gør jeg ikke. Det er helt fint. Ja, det... Det er mærkeligt. Men hvad hedder den så? The David. The David. The David. Okay. Og hvorfor hedder den The David? Ja, altså det er jo gået igennem generation til generation. Ja. Gennem min familie. Og det vi producerer, kalder vi The David. Okay, men jeg tænker, er det Det er ikke, meget simpelt. er det ikke bare en krydderikværn? Det er ikke bare en krydderikværn. Det kan du se forskel på den her model og den gamle model? Kan du det? Nej. Så skal jeg fandme fortælle dig, fordi den her, den har lyddæmper. Den her, den kan... Som jeg sagde før. Ja. Og den kan bruges til klokken. Klokke. Plus, at den kan kværne. Okay. Og meget mere. Meget. Alt, hvad du kan forestille. Okay. Jeg tænker, hvor kan man så købe The David? Jeg synes, jeg sidder lidt meget lige nu. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det. Jo, der har jeg lagt mærke til. Kan vi ikke åbne nogle af vinduerne heroppe, eller få sådan en lille sådan ting her? Ej, det har vi altså svært ikke, beklager. Det er fandme fattigt, må jeg nok sige. Ja. Men altså, hvor kan man så købe The David? Nå, jeg håber på Aldi. Aldi. Ja. Altså, det er meget godt, tror jeg. Så er der masser af folk, der kommer forbi Aldi, kommer lidt ind og ud af Aldi. Og så kan man jo lige gå forbi kæmpe glasbuer med på hylden, sin egen hylde, og der står David, så er der masser af dem, og jeg får sådan den billeder af dem, og så gør det hele, og det bliver bare... Altså, jeg går meget selv i Aldi. Ja. Så jeg kan lige forestille mig, det vil i hvert fald gøre mig stolt, hvis det kommer i Aldi. Jeg tænker, hvor meget koster det så ned i Aldi? Jeg håber på 5 kroner. Altså, hvis jeg er heldig, så er det jo selvfølgelig 6, ikke? Men 5 kroner, det bliver godt nok. Ja. 5 kroner. 5 kroner, det er nok. Jeg sveder. Det og kan... det er voldsomt. Jeg vil gerne hjem nu. Ja, det kan jeg Om jeg ikke må få lov. Jo, du må godt få lov. Hvornår bliver det sendt? I næste uge eller sådan. Vi holder den her skridt til den. Ja, det vil vi godt have. Så... Ja, tager noget med. Så. Vi ses. Hej. Og så kommer vores kære troldmand. Hej, ja, du... Jamen, jeg har ikke tid, jeg skal til et møde herovre. Du har ikke travlt, nej. Jo, jeg har Nej, for jeg skal lige bruge det dur her. Nej, men... Jeg skal bruge det til en tryllekunst. Ja, okay. Jeg lægger det ned i en pose, så smadrer jeg det, og så er det helt, når det kommer ud. Jamen, så skal det altså svage helt. Ja, det er det også. Roligt. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig. Jeg bruger så den her sten, ikke? Den store sten der? Ja, selvfølgelig. Så skal det skal bare have en ordentlig omgang. Det kan klare det. Og Rufus
og pose. Hvad fanden? Hallo? Det er jo ikke helt... Hallo? Det er fandme ægte Rolex, dit svin! Det fandme også bare være lige meget. Og tak til Troldmanden, og vi vil hurtigt hoppe videre i programmet med en musikvideo med Ydon. Sammen. Jeg vil have dig, du vil have mig, vi vil have hinanden. Jeg elsker dig, Bjørn. Og tak til Ydon Lumsund, rigtig god musikvideo. Vi vil så runde af med en film med Bartam, det er altid pizzabud. Husk Torshavn. Kæft, hvor er jeg sulten, mand. Nummer 53. Nummer 53, den tager jeg. Mahmoud Khala, Mahmoud Abide. Nå, hvor starter. Hallo, hallo! Jeg skal have den der nummer 53. Den med 5-0 eller hvad? Nej, nummer 53. Den der uden kød. Den med salat. Ja, godt. Du har bestilt. Jeg kommer 10 minutter. Hej. Men jeg vil blive god for mig. Godt, det kommer på første sal. Kommer en lille. Goddag her. Godt, du kunne komme. Ja. Hvad er det, de hedder? Mathias. Okay. Ja. Yes. Vil du med? Nej, et glas vin. Det kan jeg godt. Jeg kan godt trænge til det. Yes, godt. Kom så. Ja. Ja. Først ikke? Jo. Det er deres hus. Yes. Vil du have noget vin? Hey, kan tage en drik? Så henter jeg lige nogle glas. Eller... Ej. Tag bare en drik. Det er så. Det er dem, der har bestilt. Det er forkert, det er jo ikke det. Det er halal. Du så... Jeg siger uden kød. Hvorfor får jeg så kød? Det er halal. Det er altid forkert, det I giver mig. Altid. Ved du hvad, jeg kan ikke fatte, at jeg er dansker, I ikke kan fatte os, okay? Det er det jeg ikke. Det er halal. Det er slagtet i Guds navn. Ikke i jeres Kristus himmelfar. Ej, men for helvede, det er jo forkert. Det er jo ikke det, jeg bestiller. Jeg kan ikke fatte, at jeg er dansker. Jeg kan ikke klare det mere, okay? Jeg kan ikke!